Hej og velkommen til den anden gang video. Her der tager vi hul på et lidt større tal, nemlig 200 lagt sammen. Det er egentlig samme måde, men bare med et lille ekstra skridt. Så vi starter ud, som vi plejer, med at sige 8 gange 3. 8 gange 3, det er vores 8 tabel 3 gange, og det giver 24. Så jeg skriver 4 her. Og så skriver jeg 2 over 5-tallet. Så siger jeg 8 gange 5, det giver 40. Plus 2, det giver 42, så jeg skriver 2 og sætter et 4-tal her, fordi jeg har 4 tiere. Så siger jeg 8 gange 3, det giver 24, plus 4, det giver 28. Så streger jeg lige dem, jeg har brugt ud her, så jeg ikke kommer til at bruge dem med en fejltagelse til næste tal. Så siger jeg 2 gange 3, det giver 6. Men fordi jeg går i gang med at gange med en 10'er, så skal jeg lige lave et 0 hernede først. Så 2 gange 3, det giver 6. Så siger jeg 2 gange 5, det giver 10. Så jeg sætter et 0 hernede, og en 1'er op over 3-tallet. Så siger jeg 2 gange 6 plus 1, det giver 7. Og skriver 7 hernede. Læg mærke til, at det er vigtigt, at tallene holder de samme positioner hernede, så 1'erne og 10'erne og 100'erne og 1000'erne står over for hinanden. Nu skal jeg i gang med at gange med min 100'er, og derfor så skal jeg lave ikke et, men 2 nuller hernede på den række. Så siger jeg 4 gange 3, det giver 12. Så skriver jeg 2 her, og sætter et 1-tal over 5-tallet. Så siger jeg 4 gange 5, det giver 20, plus 1, det giver 21. Så skriver jeg 1 her, og et 2-tal herover. Jeg havde lige glemt at strege mit gamle 1-tal ud. Så siger jeg 4 gange 3, det giver 12, plus 2, det giver 14. Det er nogle store tal, vi arbejder med. Så skal jeg i gang med at plusse det hele sammen. 4 plus 0 plus 0 giver 4. 2 plus 6 plus 0 giver 8. 8 plus 0 plus 2 giver 10, så jeg skriver 0 og 1 i mente. 1 plus 2 giver 3, plus 7 giver 10, plus 1 giver 11, så jeg skriver 1 og skriver 1 over 14, eller 4-tallet her. 1 plus 4, det giver 5, og så trækker jeg 1-tallet ned, og så står der 151.084, som er resultatet. Hvis nu, at der var flere tal her, lad os sige, der stod et 2-tal, jamen så skulle jeg, når jeg begyndte at gange med det, skulle jeg have lavet 3 nuller hernede. Så det følger altså de nuller, der er på henholdsvis 10, 100, 1000 og så videre i forhold til, hvor mange nuller man skal lave hernede. Men det havde du måske allerede opfanget. I hvert fald så vil jeg sige tak, fordi I lyttede med, og jeg håber, at det giver I får nemmere ved at regne og gange de store tal sammen.